når jeg rapper? Jeg hedder Balthasar, og jeg har rappet i cirka 8 år. Jeg hedder Sander, han hedder Sander. På mig har jeg fucking 1 million patenter. Jeg kan bare sige, at det var meget inspirerende de 3 dage, vi har været her. Folk har grinet og haft det sjovt. Også fået lov at stille sig op og lege rapper for en kort stund. Og tak for det rigtig fede rap show, I gav os. Vi er ryddet op i den fisk. I dag begyndte det at regne, mens jeg tissede op ad et hegn. I dag var jeg sammen med en dreng, hvor vi lavede rap-tegn. Skab din ungdom, mens du kan. De er fra Danmark, det er vores godt fædreland. Hvad fanden skulle jeg ellers bruge min søndag aften på?